Godmorgen. I dag, der er det den 7. december, og dagens tegning, den ser sådan her ud. Sådan ser den ud. Den er afdæmpet i hjulet, vil jeg sige, og kan lige løfte den op over, så man kan se her. Det er faktisk en tegning, som jeg har hygget mig virkelig meget med at lave. Det er jo bøger. Og hvis man kan se det, nu skal jeg lige gøre sådan her, så er det faktisk alle sammen bøger, der handler om jul. Der er selvfølgelig, fik jeg lige lavet en lille tværet noget guldtus ud der. Det er jo smadret irriterende, men altså, sådan er det. Der er sølv og guld og ædelsten, vil jeg lige sige. Og det er dagens tegning. Den 7. december. Og da jeg tegnede den, der var det, jamen det var også fordi, jeg var blevet inspireret inde på et eller andet sted inde på internettet, og tænkte, det kan jeg godt, det skal jeg prøve at lave. Jeg skal prøve at tegne nogle bøger. Det er Det sætter gang i fantasien. Og nu hvor jeg så har haft tegningen lavet, og har, først er den jo tegnet op med blyant, så er den tegnet op med den sorte, tynde fineliner, og så er der kommet farver på. Og mens jeg gjorde det, så pludselig så kom jeg i tanke om, at det ville jo være et super godt oplæg til dagens emne. Og det har jeg jo så besluttet, at det skal handle om julebøger, julelitteratur, juleord, ord om jul. Og for at der skal være plads, så må jeg lige gøre sådan her. Skubber vi lige den her lidt ud af billedet. Fordi, nu ligger det jo sådan, at jeg er jo uddannet i en boghandel, og har jo i mange år arbejdet i branchen. Og jeg var, da jeg var yngre, og var mor til to små børn, vanvittigt julemindet. Jeg var den totale julenisse, der bagte og brasede og stegte og kogte og tegnede og fortalte og klippede og klistrede. Og der er jo ikke mere. Men dengang, der havde jeg flere hyldemeter med bøger, der kun handlede om jul. Og magasiner, ugeblade. Jeg gemte og gemte og gemte det hele. Og da jeg så blev skilt og skulle flytte, kunne ved hvor mange efterfølgende, så ved vi jo godt, at bøger er noget af det første, man dropper og flytter, fordi det er super tungt. Så jeg har ikke så mange tilbage, men nu jeg har gået og fundet frem, så kan jeg se, at jeg har måske alligevel mere eller flere end de fleste. Og derfor så er det ikke alle de bøger, jeg har, som jeg viser jer, fordi så kunne vi sidde her en time, og det gider jeg ikke. Det er ikke det, der er meningen. Men jeg har taget et lille bredt udvalg med af noget af det, jeg har herhjemme, som jeg så, når jeg pynter op til jul, skal jeg lige gøre plads her, tager frem, fordi jeg bruger også mine bøger som julepynt. De kommer sådan lidt frem og ligger rundt omkring. De første to bøger, jeg gerne vil vise jer, de er røde, og det vil sige, de kommer til, de bliver som regel altid lagt et sted, hvor jeg pynter op, hvor der er sådan masser af rødt. Og den her bog her, den har jeg altså haft i hundredvis af år. Den er fra Asjov, men jeg har købt den i en livsstilsbogklub, som fandtes engang. Nu skal jeg lige se, om jeg kan se. Og jeg ved ikke, det har jeg slet tænkt på. Hvor gammel var det? Jo. Bolig og livsstil. 2006. Den er sådan set købt det år, jeg blev skilt. Men det er jo det er sådan en rigtig julebog. Og jeg har jo, altså det er jo ikke fordi, jeg bladrer i den hver eneste år. Jeg kan lige se, hvordan den ser ud. Den ser sådan her ud. Men den er fin at have liggende fremme til inspiration og til pynt. Og de år, hvor jeg har været meget optaget af jul, der har jeg også haft brugt den som sådan en form for, ja, så har jeg bladret i den. Og det er jo en interiørbog. Om en idébog med alt muligt. Og altså meget af det har jeg jo ikke brug for at vide noget om i dag, fordi ja, jeg behøver ikke en bog til at lære mig det, men det var en af bøgerne.
Den næste bog, den er også rød, så den ligger også der, hvor der er pyntet op med julepynt, hvor der er meget rødt. Det er denne her. Det er sådan et kæmpe opslagsværk. Og den vil jeg ikke begynde at bladre i, fordi så blafrer jeg til stearinlyset, og så blafrer det for meget. Men det er sådan en, hvor man kan læse alt om julen og alle mulige ting og umulige ting i forhold til traditioner og historie. Og den har jeg faktisk haft i lang tid. Den er i 24 kapitler, så man kan tage et kapitel om dagen. Og den gennemgår alt lige fra mad og julepost og julekalendere og... Ja, det er sådan en... det er en historiebog. Det er en ordentlig mobbedreng. Dem skal jeg lige fjerne her, så der er plads til de næste to. Og de vejer også rigtig meget. De er svære at håndtere. Nej, den har sgu ikke plads. Den er gør jeg nu. Ej, nu sidder jeg og fumler her. Sådan. Fordi de næste to, jeg har, de ligger der, hvor jeg pynter op, hvor der er fortrinvis og sådan noget med blåt og hvidt og sølv og sne og kongelig porcelæn og sådan noget. De er nemlig blå. Det er de blå julebøger. Den her, det er en gammel sag. Det kan være, der er nogle af jer, der kender den. Den var faktisk ret populær, dengang den kom frem. Og det er også sådan en inspirationsbog. Fyldt med alt muligt. Der er en der, ej, se her, hvor utrendy det er. Der er en der, en, der sidder og ryger. Ah, men hvor er det politisk ukorrekt? Altså, det gør man jo bare ikke i dag i nogen som helst bøger. Og der er slet ikke noget med mad og jul. Ej, altså. Men det er sådan en inspirationsbog. Og den anden, den har jeg fået i julegave af min mor. Den har jeg ønsket mig på et tidspunkt for mange, mange år siden. Og den fik jeg i julegave. Og jeg er vanvittigt glad for den. Den er jo ikke up to date, fordi den er så gammel, der har været lavet rigtig mange julebord efterfølgende. Men skal lige se, om der står noget om. Ja, der står noget om, hvem af dem, der har haft dækket bordene igennem den tid. Men altså, den er som sagt fra 10 år indeks. Ja, den er pivgammel. Og jeg holder enormt meget af den, og den bliver altid sat frem til jul, så står den bare til pynt, fordi jeg synes, forsiden er dekorativ i sig selv. Så det var to typer julebøger. Ej, de vejer jo. Sådan, så bliver det lidt nemmere. Så har vi noget lidt andet. Lige så har jeg jo også julebøger, som henvender sig til børn. Og den første, den gider vi ikke at gennemgå andet, det er selvfølgelig Peters Jul. Så har jeg to, som jeg ved, mange af jer nok kan huske, fra da jeres egne og mine børn var små. Det er denne her, Ole Lund Kirkegård, mig og bedstefar, og så Nisse Bok. Og så er der en, der hedder Hyggen. Og den har sådan nogle, den har 24 lover. Og så læser man et kapitel hver dag, og det mener jeg også, man gør med den her. Det er godt nok lang tid. Altså, jeg har jo ikke haft fat i dem her i mange, mange år. Jo. Der har jeg et kapitel for hver dag. Og så har jeg to, som nok mere for mig, fordi de er på engelsk end for småbørn. Og den ene, det er jo denne her, Winter Story. Det er en del af 4 bøger, hvor det er hver sæson. Men der er det jo tegningerne, som er altså fuldstændig fantastiske. Så skal jeg se, om der er noget med jul her. Lad os se her. Den er simpelthen så fin. Og meget detaljerig. Og jeg kunne godt tænke mig at kunne tegne sådan, så jeg har tænkt mig at lade mig inspirere af det og se, om jeg kan lave noget, der ligner. Og den anden, det er en fra da Josefine var lille. Med Snowball, og det er en af den type bøger,
hvor man hiver frem og tilbage, sådan her. Jamen altså. Så det var nogle af de der børnebøger, jeg har haft, som har været lagt frem til jul. Så har jeg sådan en praktisk en. Hvordan man fletter hjerter. Det er min mor har haft liggende derhjemme, og nu hun havde den med til mig her for et år siden, men jeg ved ikke, om jeg nogensinde får flettet noget, men jeg vil ikke have, hun smider den ud. Så den har jeg også. Og så har jeg en, jeg købte det år, hvor jeg lavede podcast første gang, eller adventer, fordi jeg ville have et eller andet, jeg kunne læse op af, men det blev aldrig rigtigt til noget, fordi den var på engelsk, og det blev noget bøvl. Men jeg har sådan en her, A Literary Christmas, og det er en oversigt, eller uddrag af alle mulige former for bøger, hvor der er jul, hvor julen forekommer i teksten. Så der er alle mulige, der er sådan en, der så er alle de der kapitler, hvor der er noget med jul i de forskellige bøger. Wuthering Heights, den kender vi jo. Christmas Carol. Der kan man så læse lige præcis det julerelaterede indhold, der er i de forskellige bøger. Den måtte jeg have. Så har vi jo vores egen Mia herhjemme, som har butikken, der hedder Anglofilia. Hun laver også bøger med, og hun har lavet en, der hedder sådan her. Den er også kommet for 4 år siden. Og den gennemgår hun. Hun er lige så anglofil, som jeg er. Og meget mere end det. Så hun gennemgår alt muligt. Hun har skrevet en bog om engelske juletraditioner. Det skal også ligge frem. Og næstsidst. Så har jeg jo en fortid også, som vanvittigt ihærdigt indkøber af blade og magasiner. Og det gør jeg jo aldrig mere. Men jeg har da gemt noget af det. Og der er jo denne her. Det er fra det, jo Rasmus blev født. Min mor har samlet, og nu har hun så smidt alle dem ned til mig, som hun nu gider hun ikke have dem mere. Jeg har så valgt at gemme dem lidt endnu. Og så er der et her fra så sent som 2020. Så er der selvfølgelig Isabellas. Dem køber jeg heller aldrig mere, men jeg har der stadigvæk nogen fra tidligere tider. Måske lidt endda min mor, der har købt det. Og så er der et Country Living, mit yndlingsmagasin, som jeg, det her det er fra 2008, og det er simpelthen forsiden. Jeg synes, der er så jule, så det bliver lagt frem som en del af min juledekoration, når jeg pynter op til jul. Og jeg køber i de her magasiner mere. Jeg vil sige, hvis jeg havde råd, så tror jeg, det eneste blad, jeg til stadighed gerne ville abonnere på, det var det her. Fordi det er super lækkert hele vejen igennem. Til sidst, så er der 2 bøger, som altid følger mig til jul, og som altid er fremme, uanset hvor julestemningen er. Og det er kogebøger. Og den ene, det er Camilla Plum, hendes jule. Det er jo en bibel omkring alt, og der ligger nogle udklip på nogle opskrifter, som jeg har haft liggende, som har fulgt mig. Nå nej, de ligger her på den anden. Jeg har nemlig denne her. En recept, eller recipe, en opskriftbog, jeg købte i National Gallery i London et år, hvor man selv kan skrive opskrifter ind. Og der ligger blandt andet denne her pivgamle opskrift, eller det her udklip fra Søndags BT, som det hed, i 99, hvor Diana Bennevejs fortæller, hvordan hun lavede julemad, og der har jeg blandt andet, det er hende, der har lært mig at lave rødkål på den gode måde. Og så alle de opskrifter, som jeg sådan har haft holdt allermest af, de er så blevet kørt ind i her. Og de er fra en tid, hvor jeg virkelig var en julenisse. 2003, kan jeg se, jeg står her. Den her, det har været, da vi var til min eksmand og jeg, vi tog til jul til London 2 gange om året igennem en lang årrække, og vi tog altid afsted til jul blandt andet. Så den her, den har været købt i 2003 stykker. Ja. Det er de et lille udsnit af de julebøger, som man kan finde hos mig, og som i år selvfølgelig er lagt frem. Og som har været, jeg har flere end dem her, og det gider vi slet ikke snakke om, fordi det er for åndssvagt, når man i virkeligheden ikke, altså når man som jeg har mange år, hvor man slet ikke gider at fejre jul, og hvor man ikke tager julen frem. Men i år, hvor jeg giver den fuld skrue,
der er min julelitteratur også kommet frem. Så det, jeg blev helt ivrig, kan jeg mærke, det var dagens tegning. Og et lille længere, et lidt længere afsnit, fordi jeg simpelthen skulle lige nå at runde lidt af det hele. Julelitteratur kan være med til at sætte stemningen også. Man behøver ikke have det stående i en reol, man skal tage det frem, så man kan sidde og bladre i det. Og med det, så inden jeg glemmer det, dagens stram, det bliver en bælge, fordi det er den, jeg hele tiden kommer tilbage til. Så jeg starter dagen og siger godmorgen og glædelig 7. december. Og så håber jeg, I får en rigtig dejlig dag. Vi ses igen i morgen.